fleste kan køre stærkt ud af landevejen, men hvad sker der, når hastigheden falder, og kørslen kræver en motorcyklist, der er teknisk kompetent? Her træner vi alt det, der gør en forskel i virkeligheden. De langsomme tekniske sving, balancen på de snæverste veje, samt situationer med stop og start, hvor man samtidig skal beherske flere teknikker. Her lærer du teknikkerne til lumske sving, både herhjemme og i Alperne. Kort sagt, få fuld kontrol over motorcyklen, mere tryghed og en sjovere køreoplevelse. Alpeklar er kurset for de, der vil have 100% styr på maskinen. Vi dykker ned i de sværeste discipliner, præcision i hårnålesving og snævre landeveje. Vi ruster dig til at håndtere de mest krævende situationer med ro og overskud, så du kan nyde turen i stedet for at frygte svingene.